Nordmark Traktor. I år, drengenes marked den 10. september 2014. Asymmetrisk kraftudtag inden trekpunktsophænget. Der står ejeren, så jeg kan spørge ham lidt om, hvad det er for en. Hvad er det for en traktor, den der Nordmark, i detaljer? Hvor stammer den fra? Jamen, den stammer jo fra Tyskland. Fabrikken, den lå over i hvor grænsen imellem øst og vest, det kom til at ligge. Så da under krigen gik produktionen lidt i stå. Og så efter krigen, der flyttede de over til Mannheim, over i Urdistriktet i Tyskland. Og de lavede selvfølgelig mange forskellige traktorer, men i 1952, der var det den mest solgte traktor i Tyskland. Der er nogle enkelte eksemplarer her i Danmark. Jeg har ladt mig fortælle, at det skulle være 6 tilbage her i landet, så det er jo lidt en sjældenhed. Jo. Men det er da ikke et mærke, der eksisterer stadigvæk, eller hvordan? I Tyskland gør det. Der kan du stadigvæk købe, men i Danmark, der er det jo Ferguson og Forsson, og der er det dem, der har overtaget det hele marken her i Danmark. Men altså, den findes som moderne traktor i Tyskland? Den findes som moderne traktor i Tyskland, stadigvæk endnu. Hvad er så de 2-3 mest specielle ting ved den her, sådan som den er der? Ja, det mest specielle, det er jo nok sådan noget som fjeder for værket der. Det er jo ligesom en gammel Fors. Ja. Og så den her, den er så luftkølet. Ja, ligesom, hvad de hedder, Deutzen, ikke også? Ja, ja, den er også luftkølet. Men den er så beslægtet med Deutzen på en eller anden måde, eller hvordan ved du det? Nej, ikke andet, at de er produceret i Tyskland begge to. Ja. De har ikke noget med hinanden at gøre dernede. Ved du, hvor langt tilbage de går rent historisk? Altså, hvornår de byggede de første af dem, monstro? Jamen, jeg mener, at det var produktionen af traktoren var begyndt, men det gik jo så lidt i stå. Det var begyndt allerede sidst i 30'erne. Begyndte de at producere noget på noget jernhjul og sådan noget. Men så kom krigen jo, og så gik lidt i stå, fordi også fabrikken den lå på hver sin side af øst- og vestzonen igennem Tyskland. Og der gik det så lidt i stå der i de 5 år, det var krigen. Og så flyttede den så over til vesten, til Mannheim derovre, og så har de så produceret videre derovre. Hvis vi ser på de specielle ting, så kan man sige, forbroens affjedring, det er ikke noget, ja, man ser så tit. Det er jo ikke noget, man ser ret tit. Og hvad er der mere? Så den er luftkølet. Jeg ved ikke, om man kan kalde det specielt, fordi det findes jo stadigvæk. Det findes jo stadigvæk på flere af dem. Ja, på Deutzen for eksempel. Altså. Ellers er det jo ikke siger for sig sådan. Altså, nå, hvis vi går bagom den, så er den jo ikke sådan en almindelig trepunktsophæng. Nej, sådan, det har han ikke. Den har godt nok lidt liftværk her, men det er slet ikke sådan, som dem med liftarm. Det har der aldrig været på. Ja, det er simpelthen før trepunktsophængen, ja, eller hvad? Ja. Hvad årgang var det? 1900... Puha, det er en 53, der er lige ved. Åh, jeg tror, det er en 53. Ja, og trepunktsophængen, hvornår kom det, mon tro? Altså, sådan generelt. Det kom, jamen det her Ferguson jo allerede dengang. Ferguson, den kom i 46, og der havde du trepunktsophængen. Så der er jo simpelthen, hvad skal man sige, delte meninger om, hvad man skulle lave. Forsson begyndte jo med trepunktsophængen i 48. Jeg har en 47, der var det noget, du kunne købe ekstra til. Den var også kun med fast træk, fordi der var det jo de gamle hesteredskaber, det blev brugt til det. Så det kom der sidst i 40'erne. Ferguson var lidt før på det. De første Ferguson der fra 647, de var med 3-punktsophæng. Hvad med ydelser? Altså, hvor mange hestekræfter har den, og hvor mange cylinder? Den har kun én cylinder, og så 15 heste. Hvad er det, benzin eller diesel? Det er en diesel. Men den skulle heller ikke afløse enten 2 islænder eller 2 nordbakke. Det var det, den skulle afløse. Jo. Ah, ja. Så hvad så med at starte om vinteren? Ved du noget der? Det er aldrig noget problem med, at den bliver så forvarmet i år, så det er... Nej, den starter vældig godt. Okay. Den starter vældig godt, det er ikke noget. Er den det selv? Jamen, alt kan jo sælges, hvis den rigtige pris den er der. Ja. Hvad ligger handelspriserne typisk på? Altså sådan en fornuftig pris? Altså. Hvis det lige kommer den rigtige køber, så er vi nok op omkring 500.000. Men det er jo igen, hvis det... Det er en samler, det samler kun på ét mærk, og det er lige den her, han ikke har.
så koster den jo altid lidt ekstra. Ja, ja. Jeg har noget bekendt over fra Ringsted, eller nogen, de kender derovre, de, han havde landsbulldogger, og han var taget til Tyskland med, til udstilling også med en landsbulldog. Og der kom sådan en tysker, der absolut ville købe den traktor. Den manglede han lige i den serie, fordi det er i mange forskellige serier. Og så blev han budt 70 for den, og så siger jeg sådan, det var da ikke fordi, det var så højt. Og så kigger han lidt på mig, og så sagde han, det var da over. Og så er det 495.000. Men det er ligesom, hvis du er sammen på frimærker, så du har album der, så mangler du lige nøjagtigt det der midten. Så vil du give både hus og kone og det hele, bare for at få den. Men blev den så solgt til den pris? Den blev solgt, ja. Og det var det, han sagde, det var godt nok. Det var ikke meningen, jeg ville have solgt, men det var mange penge. Mor og mig, vi er pensionister, så det kan godt sådan forsøge vores pensionisttilværelse lidt. Jamen, de der øvre, de kan godt bruges indimellem. De kan stadigvæk bruges, fordi sådan, hvis du regner lidt sådan løsligt på det, så er det små 500.000 for sådan en. Det er mange penge. Yep. Det er mange penge. Yep. Tak skal du have. Ja, det var så lidt. Der er lidt hårde skygger her. Men, Jamen, det kan han nærmest tage ind på YouTube også. Så. Jo, ja. Det regner jeg med. Incylinder, luftkøle, 15 heste. Det er bedst at se den her på solsiden. Solsiden lidt indkapslet. Fordi det er luftkøling, så man skal fordele luften rundt på den rigtige måde. Og små søde dæk her. Ja. Normark. Hjortdrengens marked i Kolin. Så Ejner Friis Pedersen, vi hørte her fortælle. Nostalgiknaller derfra 70'erne er nok for en stor del vedkommende, og så ned til 50'erne. Et stykke mobilette. NSU Kvickly. LCM Deluxe. Der var utroligt mange knallertmærker i Danmark i 50'erne. Hercules, det ligner en Puk Maxi til forveksling, men det er Sax, står der på motoren. Puk Togias, som også fandtes i en næsten identisk version fra Tomos.